En gang for mange år siden boede der en dreng ved navn Chang med sin mor Mary og far Johan. Det var dybt ude i skoven. Og det er en velsignelse at bo ude i den store skov. Her kan jeg både fiske og arbejde uforstyrret. Og her kan jeg samle svampe og alle skovens frugter og nødder. Når jeg ser en ting, som jeg gerne vil skære i træ, kan jeg gøre det med mine hænders hukommelse. Men der boede jo også en sort ridder i den anden ende af skoven. Jeg er rig, og derfor vil jeg giftes med prinsesse Godiva. Nogle gange var der vildsvinejagt i hele skoven, og man så kongens folk ride igennem. Jeg elsker prinsessen. Nu er jeg snart færdig med figuren. Så kører det Chang og den fine træfigur af prinsessen til slottet. Så må jeg nok få lov til at gifte mig med prinsessen. Deres majestæt, her er en træfigur af Godiva. Må jeg anholde og en hendes hånd? Gå ud og kig på slottet, og så læg mærke til, hvordan det ser ud. Så skal du lave en kopi af det i træ. Derefter kan du få lov at gifte dig med prinsessen. Så skal Chang en tro kopi af slottet. Men den sorte ridder vil jo også have Godiva. Ha ha ha. Her i nattens mulm og mørke skal jeg stikke ild til Changs værksted. Det brændte, og det brændte ganske forfærdeligt. Og der var sat ild til to huse. Og så skete der noget, fordi der var en troldkvinde, der hed Loa. Jeg kan se langt væk, at det brænder. Nu skal jeg hen til husene og få det til at øsregne. Guder, store guder, lad det øsregne. Og så slukkede regnen alt ild. Jeanne kørte op med træslottet til kongen. Det er jo perfekt. Åh, hvor er det flot. Jeg vil gerne ægte Chang. Og så blev de gift i den smukke kirke. Øv, og nu må jeg finde mig en anden brud. Chang og Godiva levede lykkeligt sammen og fik mange børn.